Vi har haft et godt møde i Strategisk Forum i dag for Erhvervsfyrtårnet for Vandteknologi. Det er dejligt, at vi ser fremdrift på de igangværende aktiviteter, men vi står også over for at skal skyde næste niveau af aktiviteter i gang med den nye bevilling, vi har fået fra Erhvervsfremmebestyrelsen. Sæt ekstra skub på Erhvervsfyrtårnet. Og så har vi diskuteret vores fremtidige strategi, hvad vi vil med Erhvervsfyrtårn for Vandteknologi, og hvordan vi gerne vil gøre en forskel for Danmarks position inden for vandteknologi og være verdensførende i Danmark. Og specielt fordi vi jo har verdens bedste vandteknologiske løsninger i Danmark, når det handler om vandkvalitet, vandeffektivitet, men også bæredygtighed og energiforbrug. Så det har været et godt møde, super engagement og super enighed omkring strategien fremadrettet. Så vi skal bare have mere tryk på. Det har været en rigtig spændende dag på Klimatorium i dag. Vi har været vært for Erhvervsfyrtårnet i Region Midtjylland. Erhvervsfyrtårnet, hvor Klimatorium jo er den ene platform, eller den ene ben, og Water Valley i Danmark i Aarhus er den anden del af det. Og styrekomitémødet har i dag så været placeret her i Klimatorium. Det må vi sige, det har en dag, vi har set frem til i meget lang tid, fordi uden at sige noget om afstand i Danmark, så er der jo en tendens til, at der er altså længere fra Aarhus til Lemvi, end det er den omvendte del af det. Men i dag har vi fået lov til at være vært, og dermed også fået lov til at vise vores fantastiske bygning frem, et ikon, som er en del af Erhvervsfyrtårnet. Og det tror jeg, der er meget væsentligt, at man også ligesom rent fysisk viser, at udover at vi jo selvfølgelig gennem lang tid har vist, og i fase 1 i Erhvervsfyrtårnet til fulde har vist, at vi kan levere vores faglige del af det, der skal til, og det, der skal afleveres som, så til Erhvervsministeriet, så har vi også nogle fysiske rammer, som vi arbejder i, hvor der sidder 12-14 aktive mennesker, som arbejder med projekterne, og dermed, det er herfra, tingene de produceres og udgår.